Jamen, vi har introduceret ca. 100 nye piratfisk i akvariet her. Det, man skal gøre, når man sætter nye piratfisk ned her, det er, at man bliver nødt til at lave lidt postyr dernede og stresse de piratfisk, som er hernede i forvejen. Og det gør man simpelthen, fordi hvis man bare hælder dem ned der, hvor alt fodret kommer ned, så tror de, det er fodret, og så bliver det spist. Så derfor så hopper vi ned i vandet, og så svømmer vi rundt og skræmmer dem bevidst, alle de gamle piratfisk, laver nogle pludselige bevægelser. De pludselige bevægelser, det er dem, som gør, at fiskene trækker sammen i en stime og bliver bange. Og imens jeg så svømmer rundt hernede og stresser dem, så er der en af mine kollegaer, der lige så stille hælder de nye piratfisk i. Og de nye piratfisk observerer jeg så lige og holder øje med, svømmer rundt, beskytter dem lidt. Og lige så snart jeg så kan se, der er lidt fare på færre, de begynder at gå efter de nye piratfisk, så stresser jeg dem igen. Og så trækker de sammen i en stime, så tror de, at de nye de har været der hele tiden. Det er i hvert fald teorien, og den virkede jo i alle de gange, vi har gjort det indtil videre. Så det er jo rigtig, rigtig godt. Mange spørger os, om det er farligt at hoppe herned og svømme rundt med dem. Men det er det overhovedet ikke. Jeg hopper herned hver uge og svømmer rundt og renser, og de er lidt nogle kyllinger. Når vi hopper ned og svømmer hen til dem, så svømmer de væk lynhurtigt. Og hvis vi svømmer over mod dem, så stresser de forbi os. Så det er lidt en skrøne. De nye piratfisk klarer sig rigtig, rigtig godt. Her efter weekenden, der kan jeg se alle de nye fra den nye art, de to nye arter. Og alle de små ser også ud, som om de er her. Der ligger ingen kranier eller noget som helst hernede af rester. Så det er et rigtig, rigtig godt tegn.